Vi har rene, dedikerede lokaler, og på den måde kan vi øge patientsikkerheden og kvaliteten i de produkter, som vi leverer ud til afdelingerne. Hej alle sammen, og tak for introduktionen, og tak fordi at vi må komme her i dag. Overskriften for i dag har vi kaldt fremtidens lægemiddellogistik, og det kommer til at handle lidt om maskinel dosisdispensering og konceptet farmaservice. På det her nye UH, som I kan se et billede af, som er ved at blive opført, kommer der ikke til at være medicinrum på hvert afsnit, som det vi ellers kender i dag, men vi overgår til maskinel patientspecifik dosisdispensering. Og alt det her kræver en hel omorganisering og kræver, som i forhold til hvad vi nu har haft, og apoteket, sygehusapoteket kommer til at spille en mere central rolle i at levere lægemidler til hele sygehuset. Og som I kan gætte, så alt det her kommer til at foregå i en trinvis udrulning, men sygehusapoteket skal kunne servicere klinikken alle ugens dage. Ja. Men først synes jeg lige, at jeg vil fortælle, hvor vi kommer fra. Vi kommer fra Danmark i en lille by, der hedder Odense, eller en by, der hedder Odense, på Fyn. I Odense Universitetshospital er der næsten 10.000 ansatte, og på sygehusapoteket er vi 320 medarbejdere. Så det er alligevel et stort sygehus. Og vi er to farmaceuter. Jeg er klinisk farmaceut, og jeg er ansvarlig for udrulningen af både manuel og maskinel dosisdispensering i klinikken, og jeg kommer til at fortælle om maskinel dosisdispensering i det her oplæg. Og med mig i dag har jeg jo Michelle. Ja, og jeg er farmaceut og projektleder på det, vi kalder forberedelsesbordet for lægemidler. Det vil sige hele transformationen fra setupet på det nuværende OH og så over til det, vi får på det nye OH. Og her under afprøvningen af det, vi kalder farmaservice, og jeg har haft noget korrespondance med nogle farmaceuter i Oslo, hvor jeg har noget, der hedder Pharmacitun, og det er lidt det samme koncept. Og ja, så kan jeg lige sige, at billedet her er fra kongres i Lissabon i marts, hvor jeg mødte Astrid, og derfor fik kontakt til jer. Men øges patientsikkerheden ved automatisk medicindosering. Der er masser af rapporter og undersøgelser, som viser, at automatisk medicindosering reducerer fejl under medicinadministrationsprocessen, og også at sygeplejerskerne føler sig mere trygge og oplever større sikkerhed ved automatisk medicindosering. Plus at sygeplejerskerne synes, at de bruger mindre tid i medicinrummet og længere tid hos patienten. Men hos os er patientsikkerhed er første prioritet, og vores vision er, at vi skal have rette medicin fra rette hånd til rette patient på rette tid. Det er den overordnede vision. Og i dag, aktuelt, så er det sådan, at vi har farmakonomer, som dispenserer på næsten alle sengeafsnit på vores sygehus. Og på ud af 18 ud af 27 afsnit, de får nu maskinel dosisdispenseret medicin. Og i fremtiden, så vil det være på alle relevante sengeafsnit, at vi kommer til at have maskinel dosisdispensering. Og hvordan får man det her implementeret? Ja, der er rigtig mange møder og rigtig meget koordinering. Der er møder internt på sygehusapoteket, og der er møder med afdelingsledelserne for at afklare, hvad for nogle behov har de. Så er der informationsmøder ud til plejepersonale ude i klinikken. Så er der møder med klinisk IT, som er ansvarlig for undervisning, scanning og poser. Så der er
rigtig mange møder med forskellige parter for at få implementeret det her. Og her har jeg et billede af de her poser, som vi leverer, som er multidosis, og de indeholder alle lægemidler til et givet administrationstidspunkt. Hver pose kan indeholde op til 7 lægemidler, men der kan være flere lægemidler i hver pose end 7, men 7 forskellige lægemidler. Og man kan pakke til et aftalt tidsrum, for eksempel fra kl. 16 til næste dag kl. 15:59, eller man kan pakke eller bestille medicinen, det vi kalder just in time, sådan at det er lidt mere, sådan det bliver leveret flere gange i døgnet, for eksempel 3 gange i døgnet til afdelingen. På hver pose fremgår indikationen, og det er specielt sygeplejersken er rigtig glad for. Vores robot den substituerer generisk, hvilket betyder, at sygeplejersken kan se lige præcis, hvad det er for et præparat, der er puttet i posen. Og det er rigtig smart. Det udstyr, vi har på sygehusapoteket, det er sådan, at farmakonomerne bestiller medicinen ud på afdelingen, og så kommer der information ind til vores sygehusapotek, vores dosisproduktion fra EPJ, og så er der nogle computer, der styrer produktionen, styrer bestillingerne, og så kommer hvor medicinen, de er placeret i de her orange beholdere, som vi kalder kanistre, som indeholder, hver kanister indeholder en type lægemiddel. Og så har vi så selve dispenseren, altså robotten, som pakker poserne. Når poserne er blevet pakket, kommer det i noget et fotogenkendelsesudstyr. Og hvis der kommer afvigelser fra fotogenkendelsesudstyret, så bliver det sendt til manuel kontrol. Og den blå boks her, det er jo så vores robot, dispenseringsrobot. Og på OH så har vi, eller på vores sygehus har vi 3 robotter, og hver har en kapacitet på 320 lægemidler. Vi har et standardsortiment til vores robot, så, og det er de typisk anvendte lægemidler, eller de mest anvendte lægemidler, som kan indgå i robotten. Og som jeg også lige nævnte før, så er det sådan, at robotten substituerer automatisk, så der er sådan et G på posen, altså for generisk substitution. Det her det er så fotogenkendelsesudstyret, som kigger på positiv fotogenkendelse, og den tager billeder af alle poserne, og faktisk så er det sådan, at billedet af hver pose bliver opbevaret på sygehusapoteket, og et krav om, at de skal opbevares i 5 år. Men altså, ellers er det meget relevant at have billeder af de her poser i tilfælde af utilsigtede hændelser, hvor man kan gå tilbage og kigge, hvad var der egentlig i posen. Lige hvordan konceptet er med closed loop, altså fuld sporbarhed fra lægemiddelordination til bestilling, og vores robot pakker medicinen, og så ude administration, hvor sygeplejersken giver medicinen. Og den sidste del af closed loop, det er jo så, hvor man bruger en scanner, og man scanner stregkoden på posen, og man scanner patientens armbånd, og herved er man jo så sikker på, at det er til den rigtige patient. Og når man har scannet her, så får man en meddelelse i vores EPJ-system, at medicinen er rigtig, og hvis der er noget sket ændringer siden, at medicinen blev pakket, så kommer der en meddelelse op i EPJ. Og det er rigtig smart. Det her, det er altså scannerne. Og ja, jeg kan sige, at man kan se inde i vores EPJ i administrationsoversigten, om hvis dosis er blevet reduceret eller øget, siden at det er blevet pakket. Og det er rigtig smart. Og hvem tager så ansvaret for hele det her, når vi ligesom har lavet lidt om i konceptet? Jamen det er jo altså, at lægen har ansvar for, hvad det er for et lægemiddel, der bliver ordineret.
og farmakonomen har ansvar for lægemiddeldispensering, altså at det er det korrekte lægemiddel, der bliver kommer i, der bliver pakket. Og sygeplejersken har ansvaret for, hvad at det lægemiddel, der er ordineret til det givende administrationstidspunkt, også at det lægemiddel, hun giver til patienten. Og det er så sygeplejersken, der har ansvar for at kontrollere, at det er det rigtige antal lægemidler, patienten skal have på det givende tidspunkt. Og hvis der er sådan, at der er sket en ændring i lægemiddelordinationen fra, at det blev pakket, til patienten skal have medicinen, så kan man se, man kan er nemmere identificere lægemidlet, når det er pakket maskinelt, fordi man kan se lige præcis, hvad er det for et firma, der ligger i posen, og på den måde nemmere at tage ud det medicin, der skal ikke, som patienten ikke skal have. Men hvis der er den mindste tvivl omkring det, så skal det selvfølgelig ophældes på ny. Ja, og altså i forhold til det her med closed loop og maskinel dosistilpensering, så er det, at det er med til at øge patientsikkerheden på sygehusene. Ja, lidt om det, vi så skal i gang med på det nye sygehus, som vi er ved at bygge, for som Katrine hun sagde til at starte med, så er noget af det helt nye, der kommer til at ske, det er jo, at vi ikke har de her afsnitsnære medicinrum. Det, som personalet ude i klinikken får, det er det medicin, som de skal bruge i akutte situationer, og behovsmedicin, altså det kan være smertestillende og kvalmestillende. Derfor er det også vigtigt, at vi får medicinen klar til brug, så vi kan levere det ud til afdelingerne, så de kan tage medicinen i brug. Og det er jo blandt andet det her multidose medicin, vi får fra robotten, og så er det færdigblandede præparater, som vi enten får fra vores produktion på hovedapoteket, eller som vi får fra de her farmaserviceenheder, som laver det manuelle arbejde, som vores produktioner ikke kan klare. Og farmaservice, det er jo så, som jeg sagde tidligere, det er lidt det samme, som nogle af jer måske kender fra Oslo, det der hedder Farmacitun, som er en decentral enhed, som ligger væk fra afdelingerne, og som servicerer flere afdelinger, hvor vi tilbereder klar til brug medicin til patienterne, men i manuelle arbejdsgange. Vi bestiller medicin ved robotten og får leveret poserne over til farmaservice. Og det, som ikke kan være i robotten, det kan for eksempel være halve tabletter, men det er også suppositorier og smeltetabletter og pulver og plaster og forfyldte sprøjter. Det klargør vi i farmaservice. Og i farmaservice, der er det farmakonomer, der arbejder, og så kan de få hjælp ved behov af farmaceuter, hvis der er noget, de har brug for hjælp til. Hele konceptet i at lave farmaservice og lave maskinel dosisdispenseret medicin, det er jo i bund og grund at øge kvaliteten. Fordi sådan som det har været på sygehusafdelinger i mange år, der er det jo sygeplejersker, der har stået ude i medicinrum. Jeg har prøvet at tegne det over til venstre, og I kender det sikkert godt, det her med, at man er aldrig i fred og ro, når man står inde i et medicinrum. Man bliver afbrudt af patienter, der ringer, eller man ved, at man har travlt, og man skal nå frem med det, patienten skal bruge. I farmaservice og i produktionen, hvor vi laver den maskinelle dosisdispenserede medicin, der er vi dedikeret til lægemiddelopgaven. Vi sidder og har forholdsvis ro omkring opgaven. Vi har rene, dedikerede lokaler, og på den måde kan vi øge patientsikkerheden og kvaliteten i de produkter, som vi leverer ud til afdelingerne. Hele den her farmaservice er organiseret i et meget tæt samarbejde med
hvad hedder det, med de kliniske afdelinger. Det er faktisk sådan, at Pharmaservice rent organisatorisk ikke er en del af sygehusapoteket, men hører under en klinisk afdeling. Og det tror jeg faktisk også, som jeg husker, det var sådan med farmacitoen, og det er det her med, at hvis vi hører under sygehusapoteket, så er vi underlagt myndighedernes kontrol, det vil sige, så skal vi producere under GMP, men ved at vi hører under en klinisk afdeling, så er vi sådan rent strukturelt bare et medicinrum. Og det vil sige, at vi kan producere lægemidlerne med høj kvalitet, men stadigvæk med en smule mindre kontrol, og hvad hedder det, og i hvert fald til en bedre pris, end hvis vi skulle køre fuld GMP. Vi har været i gang med afprøvningen af den her farmaservice i halvandet år, og siden april måned har vi haft åbent alle ugens dage mellem 6 og 18. Billedet, I kan se her, det er inden fra vores færdigtilberedningslokale, og det er herinde, vi tilbereder alle IV-præparaterne, der bliver lavet manuelt. Og ja, vi blander IV-præparater, vi får bestilt maskinelt dosisdispenseret medicin. Medicinen, den bliver leveret just in time, og det er på den måde, at vi, som der står, møder ind kl. 6 om morgenen, så bestiller vi og klargør den medicin, som skal gives kl. 8. Når klokken så bliver 10, så går vi i gang med at bestille og tilberede det medicin, der skal gives kl. 12. Og når klokken bliver 14, så går vi i gang med at bestille og tilberede det medicin, der skal gives kl. 17 og kl. 22. Pharmaservice betjener lige nu kirurgisk afdeling, geriatrisk, gynækologisk, geriatrisk afdeling og gynækologisk og obstetrisk afdeling. Der er ca. 106 sengepladser på de tre afdelinger tilsammen. Og når vi kigger ud mod det nye OH, der skal en pharmaservice betjene omkring 120 patienter, så det passer faktisk nogenlunde den afprøvning, vi har på nuværende tidspunkt med det, som vi også skal gøre ude på det nye OH. I forhold til de åbningstider, vi har, så vil det formentlig blive sådan, når vi kommer ud på det nye sygehus, at vi har brug for, at der er en form for døgnbemanding, fordi de jo ikke har medicin tilgængeligt ude i medicinrum, som de har i dag. Alt skal komme fra apotekspersonalet. Så hvis der kommer en patient ind kl. 19, altså kl. 7 om aftenen, så skal den patient jo have mulighed for at få medicin. I den afprøvning, vi har nu, der har de stadigvæk medicin tilgængeligt i medicinrum. Vi har prøvet at reducere det, sådan så de kun har det allermest nødvendige, fordi vi kommer jo ind igen næste morgen og kan dispensere til dem. Ja. Noget af det, der er rigtig vigtigt i forhold til at kunne udføre det her koncept, det er, at vi standardiserer så meget som muligt, og vi laver klar til brug produkter. Det er dels af hensyn til lager, fordi i dag på sygehuset med alle de her mange medicinrum, der har vi jo rigtig mange lagre, og man kan sige, at hver lille medicinrum kan jo tage hensyn til den enkelte afdelings ønsker og behov, men når vi putter det hele ned i en farmaservice, så har vi brug for, at vi prøver at standardisere så meget som muligt, så hele lokalet ikke bare bliver fyldt op med lægemidler, men at der også er plads til, at vi kan arbejde derinde. Det er også af hensyn til produktionen, fordi vi kan lave meget mere lean produktion ved, at vi har få ens lægemidler i forhold til, hvis vi skal tage højde for de enkelte afdelingers ønsker og behov. Det gør vi selvfølgelig også i en vis grad, men vi har brug for, at vi kan standardisere. Og det er også for at spare ressourcer i klinikken, især i forhold til det her med at lave klar til brug lægemidler. Fordi ved at vi kan levere det hele klar til brug, og sygeplejerskerne ikke skal stå ude i medicinrummet og gøre det klar, jamen så får de mere tid til patienterne, og de ressourcer, som vi ved, at der mangler ude i klinikken, dem kan vi måske gå ind og udfylde en del af deres rolle. Men der er selvfølgelig nogle udfordringer, når man laver hele den her øvelse. Det kan være rigtig svært at få ensrettet procedurer på tværs af afdelinger. Det kender I sikkert også selv, at det er jo fungerer meget som små enkel
mandsvirksomheder, de enkelte afdelinger, de har deres egne vaner, og de har deres særlige behov, de gerne vil have opfyldt. Så det her med at gå ind og prøve at gøre det generisk, det slår vi os på en gang imellem, men vi får også nogle rigtig gode dialoger i forhold til, hvad er egentlig et behov, og hvad er et ønske. Så har vi også nogle udfordringer med IT. Det her med at ændre til, at det er apoteket, som skal sørge for at dispensere fra et decentralt sted, som ikke er op på en afdeling. Det har givet nogle udfordringer, og vi har været nødt til at få lavet et særligt modul i vores elektroniske patientjournal, hvor vi kan håndtere medicinen. Så er der opgaveglidningen, og det talte jeg også med farmaceuterne i Oslo omkring farmacituren om det her med, at sygeplejerskerne skal overgive en opgave til nogle farmakonomer. Det kræver rigtig meget tillid. Sygeplejerskerne har det bedst med at gøre tingene selv. Så ved de, hvad der er gjort, og så føler de, at så er alting godt. Men når vi så lige pludselig kommer og afleverer noget til dem, så kræver det rigtig meget af dem, at de stoler på, at det vi laver er godt nok. Så det tager lang tid at få opbygget et tillidsforhold til afdelingerne. Og vi kan tydeligt se, at de afdelinger, blandt andet geriatriske afdeling, hvor vi har været til stede i mange år, der har vi et rigtig godt forhold til dem, og de er meget tillidsfulde og er virkelig glade for den her opgaveglidning, der er sket. De ser det som en stor positiv ting, især om morgenen, at de ikke skal stå ind og gøre medicin klar, men at det hele det er klar parat til, at de kan gå ud og give det til patienterne, så de oplever at have mere tid inde ved patienterne. Og de har jo også været vant til i mange år over fra vores cytostatika-produktion at få leveret lægemidler. Der er jo aldrig nogen, der betvivler den kvalitet, der er i de lægemidler, der kommer derovre fra. Så der skal lige noget tid til, at de oplever, at det vi leverer IV-lægemidler til dem, at det har samme høje kvalitet som det, vi har leveret over for vores produktion i rigtig mange år. Men det går støt fremad. Så har vi en udfordring i forhold til ressourcer, fordi en af de ting, vi gerne vil opnå med det her, det var at spare ressourcer for sygeplejerskerne, men vi kan jo se, at det kommer til at trække rigtig, rigtig meget på farmakonomressourcerne. Sådan de nyeste beregninger, jeg har lavet i forhold til det nye OH, der skal vi faktisk op og have dobbelt så mange farmakonomer, som vi har i dag. Vi har ca. 30 farmakonomer ansat til kliniske opgaver, og på det nye OH, der skal vi op og have omkring 65-65 farmakonomer. Så det bliver en rigtig svær opgave at skulle ud og rekruttere de her farmakonomer, fordi dem vi har i dag, de er også blevet ansat på nogle vilkår, hvor de har arbejdet fra klokken 8 til klokken 3 cirka, og nu skal vi ud og rekruttere farmakonomer, der skal arbejde juleaften og klokken 6 om morgenen og klokken 6 om aftenen, og det er bare en lidt sværere opgave. Så det er en kæmpe stor udfordring også at skulle løse. Så vi kigger også ind i, hvordan kan vi få tilpasset konceptet, sådan så at det kommer til at fungere for alle. Det vi mangler, før vi er helt klar til at komme ud på det nye, jamen det er, at vi skal have tilberedt IV-lægemidler til børn. Vi har været i gang i en kort periode, man måtte have har sat det i time-out, fordi at der er simpelthen nogle andre ting at tage højde for, når det er børn. Der er en masse lægemiddelregning, og der er nogle særlige præparater, der skal anvendes. Og det er vanskeligt med børnene, men det er rigtig vigtigt, at vi når at øve os, inden at vi flytter ud i de nye omgivelser. Så skal vi selvfølgelig have tilpasset arbejdsgangene endnu mere i forhold til det, vi har i dag. Der skal være rigtig meget fokus på kompetencer, og det er selvfølgelig både vores egne farmakonomer, der skal læres op, men det er også for sygeplejerskerne, fordi de skal stadig håndtere akutmedicin og behovsmedicin. Så det kan ikke nytte noget, at vi fuldstændig overtager alle kompetencer, og de ikke har noget, for når de så står i en akut situation og skal blande et eller andet op, jamen så er det nødvendigt, at vi sikrer, at de bibeholder de kompetencer.
Og særligt også i forhold til studerende, at det er jo ikke sikkert, at de ender med at få et arbejde på det nye Odense Universitetshospital. De kan måske komme på et andet hospital i regionen, hvor at det stadig er sygeplejerskerne, der står og blander. Så derfor har vi også en stor opgave i at sikre, at de nye sygeplejersker, der kommer ud, også har kompetencer. Så det kan også godt være, at de skal ned i farmaservice og lære sig op i, hvordan man blander.